Hej piger! I dag så har vi lige lavet en YouTube-kanal her for 2 sekunder siden. Ja. Ja, og nu vil jeg gerne lige fortælle om mig selv. Jeg hedder Lea, og jeg er 12 år, og jeg bor i Søbysen. Ja. Ja, og jeg hedder Jeanette, og jeg er 12 år, og jeg bor i Hornslet og Helling. Og det er så her. Ja, og du har fødselsdag den 29. april 2002. Ja, jeg har fødselsdag den 10. december 2001, så jeg bliver snart 13. Jeg glæder mig fucking meget. Loser. Ja. Og så i dag, der har vi været på shopping i Randers. På gågaden og Ja. i Randers Storcenter. Så det vil vi bare lige vise jer. Vi vil starte med normal, og der står dyrevarer, Billige varer, dyre poser. Og jeg er unik og normal, og så står der bare normal, og så står der normal varer til unikke priser. Og de her poser, de koster 1 kroner, og det var der sådan nogle store nogle, der koster 3 kroner. Så nu vil vi bare lige vise jer, hvad vi købte i normal. Ja, jeg starter. Okay. Ja, så var vi i normal. Og der købte jeg de her lipbalm med aloe vera, som ser sådan her ud. Og de kostede 10 kroner, og Leon har dem, og hun synes, det er rigtig, rigtig gode. Jeg låner den altid, så hun har altid brugt det hele. Min veninde Jasmin. Ja. Ja. Og man betaler for en, og så får man en gratis. Så. Og det kostede 10 kroner, så jeg fik sagt. Og så købte jeg bagefter den her Baby Lips, den 100 købte, den hed Striker Rose, og den kostede 29 kroner, så yes. Det er godt til, hun er meget højere end mig, ikke? Ja. Bare 61, hun har bare været 1,52. Måske. Nej, 1,47 faktisk. Ja, så købte jeg også denne her lille Batiste Dry Shampoo. Den kostede 14 kroner, og det er den der hedder Fruity and Chicken Cherry. Jeg har den også i stor, men den lille, den er sødest. Og det var mega godt set, den er mega lille. Den er mindre end min hånd. Og så købte jeg også denne her Baby Lips, der hedder Strike a Rose, i den der, hvad hedder det? Nå, ja. Det sorte en. Ja, den der sorte en der. Og det er den der nye en. Og ja, den købte jeg i normalt til 29 kroner. Og den sidste ting, jeg købte, var det ikke den sidste ting? Jo. Sidste ting, jeg købte, er de her Mentos, fordi mig og Lea, vi skal være sammen i aften. Vi skal sove sammen, og så har vi Mentos i aften. Ja. 20 kroner. Og i normalt, der købte jeg, første ting jeg købte, det var den her nejlakfjerner. Som jeg ikke kan finde ud af at udtale navnet. Det var på 250 ml. Ja, den var mega glad for. Og jeg synes, den er god. Ja, og jeg har den kostet 10 kroner. Yes. Og så købte jeg den her body butter, også fra normal, som kostede 16 kroner. Jeg har den også. Ja, den hedder Raspberry, og den er, hvor mange milliliter er den på? Den er ikke milliliter, men der står den på 200 gram. 200 gram, ja. Det er faktisk ret stort. Og den dufter så godt. Yes. 16 kroner, yes. Og den anden sidste ting, jeg købte i normalt, det var den her Batiste. Hun også købte, den er meget, meget lignende en mega cutie. Den er Dragon Fruit, den Fruity and Chicken Cherry. Og jeg var mega glad for den, for det er min første Batiste. Jeg har den store af den her på 250 ml. Så har jeg en lille en, som jeg tror, jeg har sådan en lille sæt tilbage. Så har jeg den nye her, og så har jeg en, den der med kokos. Som ikke dufter sådan, synes jeg. Og det sidste ting, vi købte, det var købt mega mange mennesker. Ja, det var mega mange mennesker. Sådan 4 pakker, vi har allerede spist på en halv eller sådan noget. Spist. Og så gerne vil jeg sige, at de her poser fra normalt er mega søde. Koster 1 krone stykket, så yes. Videre til... Ja. Helvede. Tiger. Ja. Og så var vi i Tiger. Og det var i Randers Storcenter. I normalt, det var på Randers Skogade. Og det, der kommer nu, det er Randers Storcenter. Så yes. Yes, og derinde købte jeg 2 ting. Var det? Jo, der købte jeg først de her hyggestrømper i lyserøde, som kostede en 10'er. Så det var ikke så galt. Og det er alle størrelser. Yes, og så købte jeg den her mega pæne nærlak. Den var mega flot. Jeg har den sådan, oh my god! Den er mega pæn. Jeg ved faktisk ikke engang. Ja, koster den deres nærlak ikke 10 kroner? Jo. Found 18. Yes. 18. Det er mega pæne farve. Og mega pæne farve.
Og så købte jeg også en Mars Bar is til 10 kroner. Som var så lang her cirka. Ja. Og i Tiger eller Storcenter, så købte jeg Swaggy. Altså en Mars isbar til 10 kroner. Ja, det er mega det. Det købte jeg godt. Blablabla. Og så købte jeg bagefter Tiger til mega søde hyggestrømper. Oh my god. For mega bløde, altså. 10 kroner. Og hvis, Comfy socks, tror jeg. og hvis I ikke ved, vores yndlingsfarve, det er pinky. Ja. Vi kalder det pinky. Like Miley Cyrus. Miley Cyrus. Love, love, love. Ja. Miley Smile. Cyrus. Jeg elsker Miley Cyrus. Ja. Oh my fucking god. Love hende. Yes. Videre til H&M. Og i H&M, der købte vi bare lige noget undertøj, nogle strømper og trusser og lidt. Og gymnastik og sådan noget. Det er nok Det var ikke ikke så spændende, og det gjorde jeg sådan set også. Og det var bare, var det ikke 80 kroner? Jo, 80 kroner. Jo, det samme. Så det var ikke til 80. Nej. Videre til. Matas. Og i Matas, der købte jeg den her Nivea Lip Butter. Altså, jeg har dem alle sammen, men det er fordi, det er godt, jeg lyder meget fed lige nu. Men jeg kommer til at sætte mig op med lille macadamia. Du sad så også på gulvet, ikke i din seng. Var den okay? Ja. Så den er bare helt fladmag, så det er så ikke bare så lækkert. Den koster bare 30 kroner, den vanilje macadamia, så det er meget fint, altså. Næste. Så køber vi Matas. Nu til jeg købte. Og først så købte jeg den her Nivea... Den her Nivea Lip Butter. Hun har også en anden, men der er så bare... Raspberry Ja, den er bare blevet væk. Ja, den er blevet væk, fordi jeg var til et fødselsdag, en der hedder Emma, som sagde. Jeg er også blevet væk. Altså. Ja, så blev den væk. Og så kunne Shout jeg- out til Emma Overgaard. Ja, Emma Overgaard. Abonner. Eller hvad, subscribe, Like og hvad det kommenter alle hendes videoer. Ja, jeg det tror bare- også, hun har lagt... Ja, den var mega fabulous. Love you, Emma. jeg tror faktisk, hun har lagt en video, Ja. som er hendes fødselsdagsrolle på det. Også fordi jeg skulle have adventsgaver, fordi det købte mig det selv. Ja. Der købte jeg denne her læbomad fra Matas i honning og vitamin protection. Hvad er det? I. Ja, jeg kunne ikke udtale den her. Ja, og den fugter til den fugter mine læber og blødgør og plejer. Og den er gul og lugter af til kattetis. Og den stinker virkelig. Ja. Jeg købte den. Ja. Og den sidste ting jeg købte var denne her, hvad hedder det, Cosmetics børste. Denne her i børste 01, og det er faktisk til blush, men Altså, vi bruger ikke make-up endnu. nej, Den er det bare vil jeg lidt ikke. sjov. Jeg synes bare, det er sådan lidt Det sjovt. var lidt sjovt her, fordi jeg har også rigtig mange børster. Ja. Fun. Okay. Det var så vores haul for Randers. Og I- For Randers. Og I håber, Vi håber, I abonnerer os ja. på vores kanal og Like og kommenter på vores videoer. Og så skal I følge mig på Instagram, som kommer til at stå her. Og mig på Instagram, kommer til at stå her. Ja. Og så skal I add mig på Snapchat. Det er bare så hyggeligt, når du siger det. Ja, Og mega. min kommer til at stå her. Så vi ses i vores næste video, så hej hej!